Nu har vi fandme fået scout med os. Yep. Bop. Oh, oj. Oj, det var... Jeg skubbede den væk for dig. Jeg har bare på fornemmelsen, at når det er sådan nogle simple navne, at så er det bots. Men jeg ved det ikke. Tror du det? Ja, lidt. Scout og chipper. Det kan godt være, det ikke er, men... Jeg synes bare... Det lyder sådan lidt bot-agtigt. Godt, Malte. Ej, havde jeg lige fået den over chipper, så var det sgu gået for sig. Steffen, den har jeg. Ikke! Jeg blev ramt. Af mig selv. Der er også lige en, der skubbede mig. Ja, nope. Ja! Scout. Scout! Scout for the win. Ej, du har lige været bakken ind. Ja. Der er mål igen for Scout. Jeg synes altså også, at jeg har spillet med Scout før. Jeg har lidt på fornemmelsen, det er bots. Jeg ved det ikke. Nej, den tager jeg på mig, den der. Du er tæt på Scout eller noget. Det er lige cheaper og Scouter, der... Der kom, Mark. Der styrer spillet. Hvis vi scorer på den der, så er det for vildt. Scout igen. Så har han lavet hat-trick. Scout. Ja. Det er godt spillet, mand. Fuck. Han står bare lige klar. Ja, han er kraftedet med sådan en Morten Duncan. Han ved lige, hvor han skal stå. Jeg har mod. Okay. Nin. Nej, man. Prøv at se, det er Scott, eller hvad hedder han? Scott og Chipper. Young forever, make me feel like I'm living a teenage dream. Nej. 30 sekunder til at holde ud. Nej! Chipper! Fuck da ham, man! Så er det bare den første, der scorer, vinder, eller hvad? Ja. Skal så ikke lige gøre det, eller hvad? Sådan, Malte! Sæt dig på den, knæk! Sådan, Malte. Men man kan da også bare lofte den over det hele, mand. Det kan man da, mand. Det er fucking lige meget, mand. Er du klar? Yeah, jeg elsker min varevogn, mand. Jeg har også taget en varevogn. Helt tosset med min varevogn. Jeg elsker kalorjekugler. Franco. Franco. Jeg er lige bagved hele vejen. Duk. Nej, nej. Vi har stadigvæk masser af tid, heldigvis. Fuck. It's a dem, der kører. Nej. Jeg glemte at køre i starten. Nej! BZH star. Er de bare lige OP, eller hvad sker der? Ja, hvad sker der der? Duk! Det er hyggeligt. Farvel. Den er eddermame også godt sat op i hjørnet. Ja. Go, go, go! Så tager vi dem. Ja. Vi begge to en gul bil med... Med noget på. Kadange Axel. En kadange Axel. Jeg har ikke glemt, hvad det er. Det ved jeg sgu heller ikke. Jeg siger bare hele tiden til Kenneth. Når han siger et eller andet med biler.
Så var jeg lige ude og tjekke lækkert af krone herude, og så skulle jeg lige tjekke kadangaksen, siger jeg så. Det er det eneste, jeg har hørt. Nej! Ej, ham ja! Igen. Hist dig ned, knægt! Ja. Stille nu. Ja. Thanks, great pass! Hvordan skriver man til dem? Det gør du med piltasterne. I got it! I got it! Det sagde jeg også hele tiden til at starte med. I got it. Ja, ja. Bagud med 3-0. Det skal jo også have lov til at tabe en gang imellem. Hva? Nej, vi vinder. Ja! Selvmål! Nej! Nej! Hvorfor skal de være så heldige? Ned i den anden ende, ned i den anden ende. Turbocharger. Fuck, jeg har fået mange trophies på at lave ingenting. Ja. Man får bare 1 million trophies. Jeg så en meme på et eller andet tidspunkt, hvor der stod played Rocket League for 5 minutes, got 537 trophies. Prøv at se, jeg har spillet det her spil i lang tid nu, ikke? Jeg har stadigvæk trophies. Gør du det? Ja, jeg gør. Det var først der i går, jeg fik det trophy, der hedder Clean Sheet. Åh. Det var, der ikke gik nogen mål ind, eller hvad? Ja. No. Ej, vi er problemer, hva'? Ja, det... må man sige. Skal vi prøve at være noget på deres banehalvdel? Vi har mødt vores bedste modstandere indtil videre. Ja. Jeg vil gerne prøve at være nede på deres banehalvdel. Ja. Det kan jeg fandme også godt tænke på. Det kom den der! Så er det nu, Støffen. Så er det nu, så er det nu. Nej. Don't do det. Ja, jeg har den. Yes! Ja, yeah, Steffen! Sådan skal det gøres. Sådan skal det gøres. Prøv lige at se den der. Den æder med mig smuk. Jeg var lige ved at også løbe bare stjæl. Det er godt nok. Det tæller alt sammen. Ja. Yeah. Oh, fuck en højder. Oh nej. Hva? Den ramte jeg. Oh, det er min skyld. Det er min skyld. Det er min skyld. Det er min skyld, jeg kom til at spille ned. Nej. Fuck. Shit. Jeg ved, vi kan godt gøre det på under 2 minutter. Ja. Jeg tror på det. Jeg tror på os. Skal man også. Yep. Nej! Lige ved siden af. Spidsvinkel.dk. Det er altså .org her. Jeg bruger .com. Jeg skulle hilse for Lis. Nå, du må hilse omkring dig. Hej hej, jeg skulle hilse. Hej hej, jeg skulle hilse. Hej hej, jeg skulle hilse. Hils! Fuck. Ja. One minute hilser, left. Oh. Nej, jeg skulle hilse. Undskyld, jeg har den. Og du havde den fandme. Save. What a save! Oi. Sådan, kom nu. Kom nu, Steffen! Yes! Vi pynter lidt på det. Jamen nu løber jeg lige op og laver sådan en, som vi går i overtime. Og så har du godt scoret, Steffen. Jo tak. Så
Nu laver jeg lige som sådan en i overtime. Ja. Nej. Fik han fandme fingrene i den, altså. Ham der Swallow Lars 45 eller sådan noget, eller hvad fanden han hedder, ikke? Han er der heller ikke til at arbejde sammen med. Har vi på hold med? Ja. Kan han ind i dig? Hele tiden. Hey. Nope. Åh, oh, nej. Nå, vi fik pyntet lidt. 4-2. Eller 2-4. Ja, det er okay. Hey, on, det er sgu godkendt. Det er godkendt.